Hej så, mit navn er Monique Barme, og i denne uge er der Kulturbro-festival i Vejløparken, og vi skal til at tale med arrangøren. Kom med herover. Hej Monique, har du det godt med den? Ja, hvad med dig? Stille og roligt. Og kan du fortælle os lidt om, hvad Kulturbro-festival går ud på? Ja, det kan jeg godt. Jeg skal bare lige rette dig først, for jeg er egentlig ikke arrangøren af Kulturbro-festivalen. Men jeg er konferencier på verden. Ja. Host på dagen. Og har været det de sidste 2 år. Ja. Det der sker i Kulturbro-festivalen, det er jo en beboerfestival. Det vil sige, at beboerne nede i Vejløparken arrangerer og afvikler den her dag, som er en dag, hvor der er masser af musik, madsalg, loppemarkeder, hobbyborg, fodboldturneringer og alle mulige mærkelige arrangementer. Hvem kommer til at optræde på lørdag? Jamen, der er jo mange forskellige, der kommer til at optræde. Vores helt store navn, det er Jean-Paul, som er en mand, der har boet i Frankrig og flyttet til Danmark og laver rigtig, rigtig fed soul, musik, funky, lyd, som verdensmusik han laver. Og så har vi en, der hedder Hikmet Koban, som er sådan en tyrkisk-kurdisk sanger, som kommer og sætter lidt gang i festerne. Og så har vi vores lokale rapper fra byen, Leuti, Mujo Fahad, Frederik fra Wasteland. Vi har et grønlandsk kor. Det er meget interessant i år. Det er første gang, at de er med i Kulturbro-festivalen, som hedder Sapik, som også kommer og optræder. Og så har vi nogle taler og så videre. Henrik Olsen, vores kære bestyrelsesformand i ungdomsskolen, kommer og holder en tale. Ja. Så der er lidt Worthy Beats, er der et band, der hedder, der kommer og optræder. Der er en masse, men planen kan man jo finde på nettet. Og den kommer også til at hænge over det hele på dagen, så der kan man se programmet, som kører fra 12 til 6. Okay. Det bliver fedt. Det lyder interessant. Yes. Og så ses vi på lørdag. Det gør vi i hvert fald, Monique. Jeg glæder mig til at se jer. Ha' det godt indtil da. Hej igen. Ses. Vi ses.